Jeg er helt sikker på, at vi behøver næsten ikke at sælge. Det sælger sig selv. Det er sejlerne, der sælger det her. Det er vores by. Det er omgivelsen. Det er den kønne ø Fyn. Det er med at komme rundt om øen. Jeg er helt sikker på, at vi har udsolgt allerede, når vi når juleaften her 2016. Silver Otter, det er jo en sejlads, der kom i 2012. Den er bare vokset sig større og større og større. Det er en sejlads, det er mandens kamp mod elementerne. Alene mand rundt om Fyn. Det er jo helt fantastisk, ikke? Det er en kampsejlads for alverdens både. Den eneste regel, der stort set er, det er, at der må kun være én mand ombord. Der er ikke nogen bøjer der, og så gælder det egentlig om at komme rundt sikkert og godt, og så hurtigt som muligt. Den måde, at de bliver klasset ind på i de 7 klasser, vi har, det er, at der er ikke nogen måleregler overhovedet. Det er længden, der afgør det. Om de bygger bovsbrud på, eller sætter dobbelt så stor sejl på, eller sætter 2 spiler op, eller hvad de gør, det er egentlig op til sejlerne. Det eneste, vi har indskrevet, er, at de må ikke bruge motor. Så ryger det ud. Sikkerhed, det er vores DNA. Vi gør alt, hvad vi kan for at vokse på den hele tiden. Vi kan følge dem alle sammen på track. Alle sammen kan vi komme i kontakt med på VHF-telefon, og vi kan også komme i kontakt med pårørende. Og så har vi for øvrigt også hele søværden og hjemmeværden med. De ligger også hele vejen rundt om øen. Man skal vælge Silver Otter for at komme ned og opleve øhavet. Man skal komme ned og opleve det fællesskab, der er blandt sejlerne i alle de forskellige både. De er jo så forskellige alle sammen, og så det fællesskab, der er her, og det miljø, jamen det er bare en super oplevelse, og alle sammen de går jo, selvom de har været vågne 24 timer, så skal de bare hen og socialisere sig sammen med de andre. Det er det, der er så morsomt også for sejlerne at være her. De er jo gavede sejlere, og de tager udfordringen op. Havets maraton, det er simpelthen det, det handler om.